Hvordan vil du beskrive fordelene ved 2010-platformen? Ja, i forhold til vores selskab MShare, som har et afsæt inden for det traditionelle ESDH-marked, så mener vi, at Microsoft med den nuværende Office 2010 og SharePoint som platform tilfører nogle funktioner, som vil skubbe meget kraftigt til det traditionelle ESDH-marked. Der er tilført en række forbedringer i forhold til dokument- og sagsbegrebet, som helt klart gør SharePoint-platformen til en meget plausibel spiller i forhold til det traditionelle dokument- og videndelingsmarked. Og så skal vi være opmærksom på, at vi i forhold til samarbejde med Microsoft får adgang til en platform, som er standardiseret på et helt andet niveau end de løsninger, vi normalt ser nationalt via udbyder af mindre såkaldte egne standardløsninger. Hvad er det for nogle elementer af 2010, I specielt har arbejdet med i forhold til jeres kunder? Jamen, det er meget simpelthen en afprøvning af, hvor meget SharePoint-platformen kan ud af kassen i forhold til imødegåelse af forretningsbehov inden for sags- og dokumentområdet, hvor vi ligesom kører nogle valideringsprojekter på, hvad de nye ting ligesom kan af funktioner og forretningsfordele i forhold til ud af kassen, frem for at forvente det til en udviklingsopgave. Hvad er det for nogle produkter, I så bruger ud af hele den her 2010-pakke i det her? Jamen, det er i stor udstrækning at bruge SharePoint som platform i forhold til at skabe noget governance, altså noget styring af dine informations- og arbejdsprocesser i virksomheden. Og så kombinerer vi det selvfølgelig med, at vi bruger de traditionelle Office-værktøjer som kontorværktøjerne, altså de værktøjer, som brugerne, medarbejderne i dagligdagen arbejder igennem. Og det er i høj grad der, vi får en meget stærk synergi i samspillet mellem SharePoint-platformen og de traditionelle kontorværktøjer, altså Office-pakken. Hvordan vil du beskrive den organisation, som du er i? Vi er Finansrådet er en vidensbaseret organisation, som varetager banker og sparekasseinteresser i Danmark. Så det er viden, som er i huset, som vi vil gerne prøve at holde styr på en helt anden måde, end vi har gjort indtil nu. Vi har indtil nu haft et andet produkt som ESDH, men vi har ikke været tilfredse, da vi har nogle support issues med, hvordan det integrerer til vores Office-platform, hvor vi bruger mange ressourcer. Så derfor lige pludselig så vi en mulighed for at komme over på et standardprodukt og prøve at se, hvor langt vi kan tage et standardprodukt og bruge det i huset til at give kvalitet og give frihed til vores medarbejdere til at arbejde, men dog på en kontrolleret måde og få værdien af det her standardprodukt, som vi prøver på at installere nu her. Hvad er det for nogle fordele, I ser med 2010-platformen her i fremtiden? Altså, vi kan allerede se nu her, i det her sandkassemiljø, som vi har installeret, der har vi har taget SharePoint som en af sit standardprodukt og bare sat det til at indeksere vores nuværende data i vores nuværende ESDH-system. Og lige pludselig via SharePoint har vi fået fritekstsøgning, som vi aldrig har haft før. Det er jo et stort plus. Men vi har brugt mange ressourcer på vores nuværende system og også integrationen til Office. Der har altid været en klient, der skulle installere, så den har ikke været den mest stabile. Nu kommer Office native med integrationen til SharePoint. Det betyder, at vi kan spare de ressourcer og bruge dem til noget, som er forhåbentlig sjovere. Hvis du skal kigge på fremtiden, hvad bliver så fordelene ved at arbejde med 2010, SharePoint og Office? Jamen, det er jo helt klart en understøttelse af vores forretningskoncept, hvor vi netop er en implementeringspartner og ikke et udviklingshus. Så jo mere standardfunktionalitet vi selvfølgelig får ud af kassen med den strategiske partner, som vi har, altså Microsoft og SharePoint-platformen, jo bedre offerings, altså tilbud har vi selvfølgelig til det marked og de kunder, vi går ud og samarbejder med inden for vores forretningsområde. Hvad er det for en fordel, tror du, at Finansrådet kommer til at se af jeres skifte her til 2010 i fremtiden? Jeg er helt sikker på, at det her bliver en meget mere fleksibel platform. Jeg har også forventning om, at det bliver en økonomisk billigere løsning, samtidig med at den bliver bedre. Det kan det kun blive, fordi vi har været rigtig, rigtig gode til at bruge mange penge på at lave specialløsninger. Det her, nu prøver vi på at tage standardproduktet. Vi laver en standardinstallation, prøver at køre standard hele vejen igennem og se, hvor langt vi kan. Og det har vi altså nogle kæmpe store forventninger om, og vi
kan faktisk allerede se nogle resultater. Altså det her med søgning, som jeg sagde før.